Velkommen til springlinjen på Gørlev. Her springer vi 2 gange om ugen. 1,5 time hver gang. I træningen indgår der et trænerkursus, hvor du for eksempel lærer at tage imod, varme op med mere. Springlinjen deltager sammen med rytmelinjen i ODD, som bliver holdt hvert år i Aalborg. På springlinjen går man meget op i personlig udvikling og arbejdsindsats. Springlinjen går både plads til nybegyndere, øvede og også dem, som har sprunget konkurrencegymnastik før. Springlinjen står forrest, når det gælder opvisning, hvor alle springerne vil vise, hvad de har lært. På springlinjen tager vi på mange forskellige ture rundt omkring i landet. For eksempel har vi været på Ollerup og Viborg Gym College. Der er mulighed for at deltage i efterskoledelen i springklubben, hvor eleverne selv skal stå for at lave serier og springlister. Er du en interesseret gymnast og klar på nye udfordringer, så vælg springlinjen på Gørlev.